Så er det Sanne Michaela Basler-Mitt. Jeg er ved at gøre klar til aftenen, hvor det er familieopstillingsudviklingsgruppen. Og hvis du ikke ved, hvad en familieopstilling er, så er det jo, du er kun til stede, fordi du har en mor og en far, som har haft en mor og far, og som så som deles, så siger man, at vi faktisk lever igennem de 7 sidste generationer. Og alle de forviklinger, traumer og hvad der ellers har været igennem de her rødder, hemmeligheder og styrker og evner osv., jamen de strømmer op igennem rødderne op til dig. Så det kan være, at noget af det, du bokser med, det faktisk ikke er dit, men det er noget, der ligger hos dine tiboldeforældre, eller ældre, eller hos dine forældre. Det er noget, det vi arbejder med, og her i dag, der er jeg i fuld gang med også at gøre papir klar, fordi dagens tema her på den her aften, hvem vil du være uden din historie? Så arbejder vi med overbevisninger, og vi giver det tilbage dertil, hvor de kommer. Det gør, at I kan komme styrket, få meget mere energi, fordi når vi ikke holder på traumer eller forviklinger eller låste ting, så sker der helt automatisk det. Altså bliver vi bare mere energifyldte. Så lidt herfra, Livsglædecenteret og Sanne Michaela Basler-Mitt.